Jeg hedder Simon Stindholm. Jeg har arbejdet som mentaltræner, life coach og foredragsholder i mere end 30 år. Personligt så har jeg haft rigtig mange op- og nedture her i livet, specielt nedture, både privat og arbejdsrelateret. Men jeg kommer igennem den. Når jeg sådan tænker tilbage, så har opskriften været for mig, at jeg har været meget åben og nysgerrig selv om at finde ud af, hvordan andre har klaret sig, når de havde succes. Jeg fandt ud af, at dem, der havde succes, de havde et helt andet mindset, en helt anden livsstil og attitude til hverdagens udfordringer og problemer. De lader sig ikke skræmme, overvælde eller gemme sig, når det går lidt op ad bakke, når det gør lidt ondt og bliver svært. Tværtimod, så lyser de og blomstrer op. Jeg tror på, at vi som mennesker når vi holder op med at dømme andre, men i stedet kommer ind i kampen selv. Når vi ser indad og tager fokus på, jamen, hvad kan jeg selv gøre for, at mit liv og andres liv, at det kan blive bedre, så er det det, der virker allerbedst. Jeg har nye vinkler til, hvordan livet det kan tænkes og leves, og dem vil jeg meget gerne dele med dig. Jeg tror på det enkelte, på mavefornemmelsen og på sund fornuft, og jeg tror også på, at vi allerede hver især ved, hvad der er rigtig forkert og godt og dårligt. Jeg tror også på, at inspiration udefra, at det kan gøre en forskel. Det har det i hvert fald gjort for mig. Udover at jeg forhåbentlig vil inspirere, så vil jeg også tillade mig at udfordre og provokere. For hvis vi ikke tør at være åbne og nysgerrige for nye idéer og vinkler, jamen så kommer vi jo slet ikke videre. Jeg taler om trivsel, om arbejdsglæde, motivation, selvansvar, tanker og følelser og selvledelse, mentale styrke og bevidsthed. Og at det et langt stykke hen ad vejen er mig selv, der bestemmer, hvordan jeg skal reagere på alle de her forandringer, der sker. Og for dem er der rigtig mange af. Så i bund og grund så vil jeg gerne inspirere til, at når vi hver især tager sammen, og alle byder ind, så er det det, der virker allerbedst. Også når det kommer til trivsel, ikke mere unødig stress, og til samarbejde og bedre arbejdsglæde. Jeg tror også på, at et foredrag, at det kan være givende og give stof til eftertanke, og samtidig være sjovt og underholdende. Vi skal jo ikke lukke øjnene for, at der sker rigtig mange forandringer i vores hverdag, og det kan føre til pres og stress. Men bøtten, den kan vendes. Den gode indstilling og attitude, den kan implementeres. Så ring til mig, skriv til mig, så sender jeg et oplæg og et tilbud, og så tager vi den derfra. Jeg glæder mig. Rigtig god fornøjelse.